Helsingør er en by fuld af historier og myter, hvor kirkerne og museerne gemmer skatte i deres arkiver. Helsingør Kommune har ønsket at fortælle nogle af disse historier på en ny måde, hvor fragmenter af historien vises på byens mure for at levendegøre den for de forbipasserende. Murene fortæller historien, og byen bliver til et åbent og levende museum. Helsingørs mure fortæller om de kirkelige bygningers rolle i overgangen mellem den katolske og den protestantiske trosretning. I dette murmaleri har vi beskrevet historien om de to kirker ved at fortælle om de begivenheder, der har at gøre med deres transformation. Murmaleriet har en religiøs åndelighed som udgangspunkt. Den fortæller historien fra karmelitterne over lutheranismen, som er Helsingørs historie. Vi har inkluderet udvalgte arkitektoniske elementer og symboler, som står helsingørborgernes hjerter og byens historie nær. Jeg lavede research ved at lave en dagbog, hvor jeg har samlet alle informationer om den historie, vi var ved at analysere. Her har vi arbejdet med en slags rammer, dels inspireret af maleren Giotto, dels inspireret af moderne tegneserier, hvor man kan se de overgange, som følger den historiske udvikling. Fra et hospital for syge søfolk, som karmelittermunkene stod for, over en periode, hvor kirkens hus blev brugt til andre formål, helt op til den moderne lutheranisme, hvor man ser en kvindelig præst, og hvor dåbsbilledet fungerer som et symbol på genfødsel. I forbindelse med researchen til dette murmaleri har jeg på Bymuseet set nogle af de videnskabelige medicinske instrumenter fra tiden. Se for eksempel denne lavementsprøjte. Her den lukkede båre, der blev brugt til at transportere de alvorligt syge, primært smittebærende patienter. Her var der et slags vindue til at lukke lyset ind, her nogle lufthuller og 2 håndtag til at bære den. Her ser man det rum, hvor de gamle og syge blev modtaget. Der er også vist en del af det nuværende bymuseum, hvor man ser, hvordan børnene, men frem for alt de fattige, blev modtaget. Det minder om det berømte Ospedale degli Innocenti i Firenze, hvor der var et drejehjul, som man efterlod uønskede spædbørn på. Der skulle ikke vises noget, vi bare havde fundet på. Vi har taget udgangspunkt i det, der virkelig fandtes, ud fra genstandene fra perioden, som er udstillet på Bymuseet. En helt speciel ting er der, hvor kirken og klostret får en ny anvendelse efter reformationen. Kirken blev angiveligt brugt som rejsestald, hvor de tilrejsendes heste kunne hvile sig og blive fodret. Dette er en indledende skitse af de alabasterfigurer, som Birgitte Gøje gav til Sankt Olaj, og som jeg har malet i den 3. ramme på murmaleriet. Vi har også anvendt noget, der gjorde stort indtryk på os, nemlig kalkmalerierne inde i Sankt Mariæ Kirke og i klostret. Vi vil gerne bringe dem uden for de vante rammer, så derfor er maleriet indfattet i en bort, hentet fra musikværelset i klostret. Det er meget vigtigt og nødvendigt at understrege Martin Luthers tilstedeværelse i sammenhængen. Han er nøglen i kirkernes reformation. Murmaleriet udtrykker 2 forskellige temaer. Det begynder med døden og ender med et tema om nyt liv for den moderne lutheranisme.
Befolkningen i Helsingør styrkede mig virkelig i mit arbejde. De var helt enestående. Interaktionen med Helsingørs borgere har været fantastisk. Jeg har faktisk aldrig rigtig troet på det med, at folk fra Norden skulle være så kolde.